aften og velkommen til TV-avisen. Hvis man virkelig vil gøre noget for klodens klima, behøver man hverken sige farvel til bilen, tørretumbleren eller ferien til Thailand. Man kan blot lægge sine madvaner om, undlade en del af kødet eller det hele, og i stedet spise grøntsager. En familie i det vestlige Jylland har i mange år været ubevidste verdensredere, da hele familien i over 10 år har været vegetarer. Vi besøgte familien, der overraskede over deres miljøbevidsthed, spiste en ekstra festlig ting i dag. Bønner. Jeg sidder her med Gilda og Gert fra Thylejren. Og hvordan var jeres reaktion på, at I udleder halvt så meget CO2 som kødspisere? Jamen det er jo jeg er meget overrasket over. Jeg synes faktisk, at det er dejligt alligevel, at vi er så gode til at holde det her landbrug. Det er ikke noget, jeg har været klar over før, men jeg er glad for, at vi er gode ved miljøet. Det lyder godt. Hvad med dig, Gilda? Jamen det er jo også, altså, dyr har jo også følelser, så vi skal jo ikke dræbe dem og spise dem. Udover det er jeg også meget overrasket, men vi er selvfølgelig meget glade for, at vores spisevaner måske kan blive lidt over til nogle andre og skulle få lyst til at få de samme spisevaner. For det er rigtig sundt at spise frugt og grønt, og bønner ikke mindst. Og her til sidst, synes I, at I burde belønnes for den fremragende indsats, I gør over for miljøet? Ja. Jeg synes, alle burde gøre den samme gode indsats for miljøet, som vi gør. Det er rigtig dejligt. Men jeg synes også, at mennesker, måske også udover os, skulle begynde at gøre noget mere for miljøet. Det vil være en god ting. Ja, men man kan jo sige, at penge er jo ikke alt. Det skal vi huske på. Vi har hinanden, og vi har vores skole. Torben Diegeldauer, Thylejren, TV2. Modstander af et vegetariseret samfund er slagterarbejder og uofficiel forsker Frede Bøf Nielsen. Han mener, at vores krop ikke bliver ordentligt opbygget, hvis vi ikke indtager kød. Samtidig kommer der en stor mangel på proteiner, siger han. Vi tog til Bøvlingbjerg for at tage en snak med Frede. Jeg står her med Frede Bøf Nielsen fra Bøvlingbjerg Slagteri. Og hvordan har du det med, at Danmark måske bliver et vegetariseret samfund? Ja, først vil jeg gerne slå fast, at vi alle skal gøre noget for klimaet, men klimaet skal ikke styre os, og vi skal heller ikke styre klimaet. Så jeg synes ikke, at man skal gå til at spise vegetarmad, fordi at kød og sådan noget, det er også sundt for kroppen, og der er en masse vigtige proteiner og ting i kødet. Og så noget som på kål og bønner, det udleder også en masse metangasser, fordi folk de går og prutter af helvedes til, når de spiser det lort. Så derfor kan man godt spise kød og sådan noget lige så meget, som man kan spise alt det andet. Det er mindst lige så godt for kroppen og for klimaet. Mange tak for det. Ja, det var så lidt. I gennemsnit udleder en dansker ca. 6 tons CO2 om året, og en kødspiser sætter ca. 1,6 tons CO2 op i atmosfæren gennem sin kost. Det ligger kun på det halve ved en vegetar. Samlet set skyldes ca. 20% af kødspiserens udledning kosten, mens for en vegetar så ligger det kun på 10%. Nu får jeg at vide i Miljøsneglen, der er optøjer i København, der er en demonstration, der er ved at løbe af sporet igen. Politiet er på stedet, og det er vores reporter Torben Diegeldauer også. Jeg står her på en sidegade til Nørrebro med 3 fredelige aktivister. Og nogen siger, at vegetarmad det kan redde verden. Vil du blive vegetar? Det vil vi, hvis det kunne redde verden. Hvad gør I selv for at redde verden? I verdensredere? Vi kæmper for mindre CO2 i byerne, det vil sige eventuelt en bilfri by rundt omkring. Jo er bedre til at bruge den offentlige transport, fordi jo mere offentlig transport man bruger, jo bedre bliver den. Så cykler vi. Ja. I cykler simpelthen altid. Det er måske derfor, I har cykelhjelm på. Det er det. Tag cyklen i stedet for, at det er bedre for klimaet og for mindst for CO2. Ja. Og når man får mere motion, så bliver man også sundere, så det er faktisk godt for alt. Okay, mange tak til de 3 klimaaktivister her på Nørrebro. Men hvad siger politikerne egentlig til alt dette? Bør man gøre det til en pligt, at der hver uge mindst bør være 2 dage, hvor man ikke må spise kød? Hvor langt skal vi gå? Og vil det overhovedet gøre en forskel?
Klimaminister Connie Hedegaard kommer her med sit bud. Vi kunne desværre ikke få fat i Connie Hedegaard, da hun var ude at flyve med sin nye højteknologiske jet. I stedet har jeg fanget Rit Bjerregaard her i Bella Centeret. Rit, hvad er din mening om vegetarmad? Jamen, hjemme ved mig kan vi egentlig godt lide sådan forskellige mad, og kød er egentlig ikke noget, vi gør så meget i. Man kan sige, grøntsager og frugt, det er jo alle sammen ting, der giver en meget energi. Vil København gøre noget for den nye fremskridt i forskningen, at vegetarmad udleder meget mindre CO2 end kød? Ja, altså nu har vi jo snart gået ind i en aftale om, at København skal være CO2-neutral. Så jo, altså vegetarmad kunne da helt klart være en del af dette. Man kan selvfølgelig ikke tvinge folk til at spise vegetarmad, men man kunne indføre nogle dage, hvor det er lovpligtigt at spise vegetarmad. Okay. Mange tak for det, Rit. Torben Dieglau, Bella Center, København. TV2 News, TV2 Sport.